Jeg skal rappe om din morfar. Helt sikkert, min linje er sprød. Hans morfar kommunister for de temmelig røde. Hey, så hvad skal der ske, svin? Kommunister, der render rundt og hejler Lenin. Og hvad så der? Så er jeg i det hus, man. Og hvad så der? Så er han bare i Rusland. Motherfucker, det er sådan, det går, når Henrik Hass, så er det ham, som der slår dig. Og helt sikkert, du ved, min stil er hård. Og lige nu agerer jeg din personlige slægtsforsker. Og hvad så? Det er ikke det fedeste. For Mikl slægt, det er ikke en ting, jeg er nede med. Og helt sikkert, jeg er den farligste. Fuck om jeg sagde, I var russiske, for I er ariske. Og helt sikkert, homie, så er det på plads. Det gør nas, at du får de der beatdowns af Henrik Hass. Og jeg slet ikke sporer. Ej, jo, jeg tager dig ud, og jeg siger undskyld til din mor og far. Hvad så der? Så skal du ikke spille plat. Ej, jo, jeg nakker mor og fars lille skat. Og det er ikke noget, de er tilfreds med. Men der er ikke en chance for, at du slår Henrik Hass ned. Ja, tak til Henrik Hass. Mikl! Du får simpelthen det emne, der hedder popdreng. Popdreng. Lige nøjagtigt. Jeg troede, de havde genkendt tendenserne. Popdreng, et ord, som der er dødt i 90'erne. Jo, så det er klart, du lukker. Du er ikke en popdreng, men jo, poppet vil have sukker. Jo, så du kan smutte hjem og rappe nøj, mens du kan bare stå og gentage dig selv som en papegøje. Jo, så du bliver fucking floppet. Din stil er ligesom majs, fordi at de bliver poppet. Jo, så du er sikkert gay, så jeg siger ikke pop-pop, ligesom Nick og Jay. Jo, så du har det svagt, du. Jeg siger pop pop, men det er mig, der er tilbage nu. Jo, så du ved det, der jeg slog ud. Det siger pop pop, når jeg skyder dig med to skud. Jo, så du var fucking øv dig. Du er tuben, der stadig går på Buffalo støvler. Jo, så du er ikke den gode her. Du burde vide, at Buffalo støvler ikke er på mode mere. Jo, så du er ikke så kvind. Så du kan smutte hjem på et eller andet poppet diskotek. Jo, så du kan dræbe det svans, fordi du er lige så poppet som fucking niggas jæs dansepiger. Jo, så kan du komme igen, og skal vi droppe det igen. Ja, tak til Mikl! Henrik Hass! Så skal du give dig slaget her i anden runde. Helt sikkert tilbage hurtigt som et lyn. Du kalder mig popdreng, du må være gået galt i byen. Og helt sikkert, hvad sker der med dig svans? Kalder mig popdreng, kan du ikke se min baggy pants? Og helt sikkert, han står der og snøvler. Siger Buffalo og går i fodbold, snøvler. Og hvad så der? Det er ikke det fedeste. Og det er slet ikke en ting, som Henrik Hass, han er nede med. Men Mikl, hvad sker der med dig? Du er så sur. Jeg er ikke en pappedøj, men du kommer i et bur. Og helt sikkert, jeg er med de mennesker. Så jeg vil skide på, hvad det er, jeg står og gentager. Og hvad så der? Jeg har mere i mit rimelige pot. Jo, jeg gentager kun, at du er en idiot. Åh, hey, jo, det er noget, der kan ske. Og Henrik Hass, han forstår sku at handle. Og helt sikkert, jeg slår den fuck ud. Hvem af os to er det, der ser mest pop ud? Hey, jo, så hvad er det, du kan sige selv? Du ser poppet ud, og du går sku også i diesel. Motherfucker, så jeg vil slå dig hjem. Det er ned, og nu køber dit tøj i H&M. Hey, jo, jeg står her og blærer mig. Hip-hop har ikke noget med tøj at gøre, men det der er ikke noget, der klæder dig. Ja, tak til Henrik Hass. Mikl, anden runde. Tror du alt dit møg smerter. Det eneste du kan, det er at nævne fucking tøjmærker. Jo, så det er klart det regner. Du er så fucking gay, du kunne blive fucking tøjdesigner. Jo, så det kan jeg sige snart lige. Du bliver fucking skudt ned som Versace. Jo, så jeg laver det gode støj. Du er typen, der ikke engang har råd til dit fucking modetøj. Jo, så du har ikke sluppet fuck ud. Du er kun i bur nu, fordi dine forældre lige har lukket dig ud. Jo, så det er sjovt, det er min tur. Mens jeg ved, dine forældre selv holder dig i bur. Jo, og du kan benægte det, jo, du kan prøve at sige nej. Men i det mindste, så kan mine forældre lide mig. Jo, så det kan jeg godt sige. Og du forstår, at det ser her, du er ikke en popdreng, du er en poppy. Jo, så du kan blive kendt din plads. Fucking Henrik Hass. Jo, jeg ved, at du blev fucking mobbet siden 5. klasse. Jo, jo, og Henrik Hass. Du ved, du nu kunne lave din opgave. Og tage og slutte af med at slå flag med den der topmave. Jo, så nu går det hastig galt. Og skrid med det ham, bare det ikke Roskilde Festival. Ja, tak til Mikl. Henrik Hass. Sad jeg over afgørende runde. Ja, okay. Hvad så Mikl, så er du så blot i grim. Ved du ikke kvinder, lige kalde en mand, der er godt i stand. Hvad så der, jeg er godt polstret. Og du ved, at dit lort, det kan ikke holde for.
bliver med at snakke mere lort om mine forældre. Og du ved, min stil den er sej. Dine forældre kan lide dig, men det er fordi de ikke kender dig. Wow, den har vi glemt så. Hey, jeg er Mikl, og den har du ikke hørt før. Helt sikkert, du står for skud. Ja, jeg kun kan snakke om tøj, men jeg kan også slå dig ud. Hvad så der, så skal du ikke blive bange. Du skyder efter mig, så skyder jeg dig lige gang. Hey, jeg er vand. Det er ikke så vigtigt, men alle ved, han bliver blikket ned som Tupac og Biggie. Og helt sikkert, det krænger forarvelse, så kan vi alle sammen komme til hans begravelse. Hey yo, og det bliver en brav en, jeg vil stille mig op, tage min pik frem og pisse på hans gravsten. Oh, jeg brømte øgenavn, så kan du holde din begravelse hjemme i København. Var du inde i en blind gydespad, hvad skal det gavne dig her med alt dit jidehad? Oh. Ja, tak til Henrik Hass. Mikl. Tredje og sidste runde. Hvordan den spade lyder. Hvem har bildt dig ind, at jeg skulle have jyder? Jo, du kan spørge de dommer der. Hvis jeg havde jyder, så var der nok ingen grund til, at jeg kommer her. Jo, så du er ikke så sej i dag. Jeg er ikke fra Jylland, men jeg fucking sender dig tilbage. Jo, så du kan stå og tude, mand. Du er så whack, at jeg sagtens skal smække dig her på udebanen. Jo, for det er jeg for hård til. Du er for whack til at udnytte din hjemmefordel. Jo, for du har et plat flow. Dine bukser er så store, at du kunne have arvet dem for fat, jo. Jo, jo, det er mig, der er skød. Men det er ikke Tupac, men ikke dig, der er død. Jo, jo, så du er med vold. Mens hvis du skyder dig, så fucking gør du ned. For jeg er en skjold, der kan beskytte mig. Fuck det, det rygter. Mens jeg er ligeglad med, om du snakker om forældre og fødsler. Fordi jeg har ikke tabt til bøsen. Dig, du ligner en, der blev fucking tabt for fødslen. Jo, så jeg kan komme igen og sige det, jeg kan fucking droppe det, min ven. Jo, Henrik Hass, du er knap så sej. Du kom op med godt mod, men alle ved, at du har tabt til mig. Yes, det var Mikl. Tredje og sidste runde i den første kvartfinale ved dette års MC's Fight Night her i Aarhus. Og jeg skal